Okay, jeg ved ikke, hvem det her er. Jeg har ingen idé, Torten. Jeg har aldrig nogensinde set den her YouTuber det er, før. Det er Pidepew. Er det Jack Spadeisi? Jack Spadeisi 2? Nej, det er Pidepew. Pidepew? Pidepew. Pudepop? Hej alle sammen, det er mig, Værsinger, og velkommen til endnu en Roblox-video, hvor vi i dag skal gætte en masse ting, og jeg har en speciel gæst med mig. Meget speciel. Specielle Torten. Den specielle Torten. Det er jeg nemlig. Jeg er ret så speciel. Han hedder ikke Torten Skjold, han hedder Torten Speciel. Okay, slap af. Allerede okay. Mobbesinger fra starten af, det kan jeg godt sige. Hallo. Hvor skal vi hen? Torten, sidste gang, der gættede jeg både superhelte, jeg gættede flag, og jeg gættede logoer. Men den her gang, der skal vi kravle hele vejen op i toppen. Fordi jeg har besluttet... Du fik mig lige til at hoppe ned. Hvad snakker du om? Jeg er helt heroppe. Jeg har ikke gjort noget som helst. Du fylder? Okay, det, så... Alle kommentarerne kan se. I siger hashtag, det, vær sådan uskyldig. Kan vi lige få det? Torn, hashtag, vær skyldig, mand. Torn, vi skal gætte i dag. Vi skal gætte nogle spilkarakterer. Vi skal gætte sport, og vi skal gætte YouTubere. Ja, jo, jamen det er jeg klar på. Du får lov til at vælge, hvilken vi tager først. Jamen, vi tager da easy først, og så tager medium base, der gør vi, ikke? Nå, okay, fint. Og så hard til sidst. Vi starter fra nemme. Så, okay. Det er 100% Luigi. Mario! Nej, okay. Det er 100% Mario. Luigi! Og det er Bowser. 100%. Bowser! Link, er det ikke? Ja, du skulle lige til at sige Zelda, du skulle. Så langt over har jeg. Men kender du ham her? Hvad er det nu, den hedder? Kirby, okay. Og det her, det er Sonic, er det ikke? Sonic, det er nemlig rigtigt. Hende her kan jeg ikke huske, hvad hedder. Ingen idé. Torben, hvad hedder hun? Aner ikke, hvad den hedder. Kan jeg få en ledtråd? Er der sådan en ledtråd? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Torben, det er jo sådan, at vi må godt google os, hvis vi ikke lige ved det. Og det er Tails. Tails, fordi hun har den der hale, hun kan flyve med. Hvad hedder ham der altså? Eller den der? Oh my god, Uganda jeg Knuckles. Jeg kan kun Sonic. er det Uganda Knuckles? Eller er det bare Knuckles? Det er måske bare Knuckles. Jeg er ikke så meget inde i Sonic-universet. Jeg kender kun lige Sonic. Oh my god, ham der kender jeg jo slet ikke. Det er ham der er metal? Sonic, aner ikke, hvad han er det hedder. Metal Sonic? Er det Shadow så? Det kunne være. Kom der, Shadow. Det var Shadow. Nice, det her. Donkey Kong, jeg ved ikke, det tror jeg nok, jeg. Ja, jeg skulle lige til at sige, du. Jeg skulle lige... Men det kan da ikke være Pac-Man, kan det? Det var Pac-Man! Hvad er det der? Det der, det er... Den kan jeg huske fra det der Brawl-spil, der... Jeg kan ikke huske, hvad Brawl-spil det hedder, det der... Metal... Vi er fanget herinde, Torten, hvis vi ikke kan huske det. Metal Knight? Nej, jeg aner ikke, hvad den hedder. Det er faktisk rigtig tæt på, Torten. Fordi jeg lige googlede, og jeg googlede vitterligt spilkarakter med gyldne vinger. Eller med vinger og gyldne sværd og gule øjne. Og så kom han frem, han hedder Meta Knight. Jeg var så tæt på. Det var tæt på. Det var den ældre sgu væk, mand. Så ham, var den der. Okay, ham der kender jeg heller ikke. Wow, jeg troede, jeg ville være god til den her. Ja, altså, jeg tror, det her det er spilfigurer fra før i hvert fald. Det er sådan for mange år siden i hvert fald. Ja. Det her, det er... Torten, hvad er det, han har i panden? Det er en fugl af en art, tror jeg. Ja, og ligner han lidt en kaptajn måske? Captain Eagle måske? Ja, men hvis det ikke er en ørn, men som også er en rovfugl. Jeg kan ikke huske andre rovfugl. Falcon! En falk! Wow! Captain Falcon! Ja, okay. Det tog faktisk ret lang tid at google mig frem til det der. Har du indset noget? Det her, det er easy mode. Lige om lidt, så skal vi over til medium og hard. Jeg ved ikke engang, hvilket spil Captain Falcon er fra. Det aner jeg virkelig heller ikke. Jeg kan ikke huske det. Er du klar? Det her er Yoshi. Og det her, det er... Jeg kan ikke huske det. Toad, den hedder. Det kan da godt passe. Jeg kan faktisk ikke engang huske det. Det kan man bare se. Link igen. Det er Link. What? Igen? To gange Link, mand. Nej, den får mig ikke til... Det er Link. Hvis den... Okay, nu skriver jeg Zelda, men jeg bliver sur, hvis det... okay, det var godt. Hvis det ikke er Link, hvem er det så? Baby Link? Baby Link? Kid Link? Kid Link? Amiibo? Wii-karakterer. Hvad er det her? What? Det var Toon Link? What? Toon Link? What? Hvordan kan det være Toon Link? Det her, det er 100% Mario. Mario! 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 Og det her, det er... Var Luigi? Nej, hvad hedder hans onde...
Det modsatte af Luigi, ikke også? Der er vi enige, men jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det modsatte af Luigi? Ja, ham er, han er modsatte af Luigi. Ligesom Mario modsatte af Mario. Det er også derfor, han har et omvendt el. Hvad siger I Giul? Nej, ikke på den måde, men. What? Nej, men. Det er da Waluigi. Er det Waluigi? Det er Waluigi. What? Waluigi, what? Det her, det er, hvad hedder han nu? Han hedder Rayman. Rayman, jeg skrev Raymond. Åh, hvad nu er det, ham her? Han er så en, der skyder med gun, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Åh, den er den der, så siger han piu, piu, med gun. Torden, det er Mega Man. Mega Man? Han er jo mega. Kan du ikke se, hvor mega han er? Jamen, nej, han er... Nej! Nå, ja, okay. Men det er hvad hedder han? Det var Samus. Og det er ikke en han. Du kan se brede hofter. Undskyld. Brede hofter, timeglasformet. Mm-hmm, hun, mm-hmm. Ja, okay, slap af. Ja. Har du spillet Overwatch, Torne? Er det her ikke Overwatch? Jo, det er Overwatch. Nej, Genji? Jeg har ikke spillet Overwatch. Er det Genji? Det er Genji! Og så her, der altså, kommer... jeg vil meget gerne have sådan... Hanzo! Og det er en af ikke, hvem det er. Ej, tænk, jeg har faktisk glemt, hvad hun hedder. Og glemt, hvad hun hedder? Jeg har glemt, hvad hun hedder. Nej, det kan du ikke. Jeg kan huske det nu, Torne. Jeg kan huske hun hedder Tracer. Tracer, simpelthen. Ja, okay. Hvad? Det virker så bare ikke. What? Hvad siger jeg? Hvorfor virker Tracer? Jo, what? No, what? Det jeg må have skrevet fast. Et mellemrum. Jeg må have skrevet et mellemrum. Det, du må have skrevet noget mellemrum, ja. Det her, det er Batman. Batman igen, ham? Det står slet ikke derovre. Ham har jeg altså gættet før. Og man kunne ikke engang se, at man gættede den her, rigtigt. Er det bare Assassin's Creed eller sådan? Ja, eller også er det Ezio. Det var Ezio. Det kan også være Ezio, ja. Jeg må bare se. Og det her, det er... Master Chief. Ja. Ja. Det var Master Chief, og så har vi klaret den, Torne! Yeah, vi klarer den! Easy mode! Nice. Easy peasy for den easy mode! Det var ikke særlig easy, vil jeg sige. Jeg håber ikke, det bliver sværere, det. Det ved jeg da heller ikke, mand. Vi skal gætte nogle sportsgrene. Så vi skal hele vejen op igen. Åh, men forfærdeligt. Jeg er allerede heroppe, Torne. Ej, men jeg troede, vi var på ladet, hvor vi startede. Kom nu! Sådan der. Og så du så vil hellere... Så er det YouTuber, eller... Men skal vi tage medium sport. Eller hard? Altså, jeg er jo mest den type, der tager sådan sværhedsgrad en efter en. Okay, så tager vi medium. Okay, jeg ved ikke, hvem det her er. Jeg har ingen idé, Torne. Jeg har aldrig nogensinde set den her YouTuber det er, før. Det er PewDiePie. Er det Jack Spadicey? Jack Spadicey 2? Nej, det er PewDiePie. PewDiePie? PewDiePop? PewDiePie? PewDiePie. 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 Det var i hvert fald true. Okay. Okay, og det her, det er... Jeg skulle lige til at sige, jeg aner ikke, hvem det er. KSI, men... er det ikke? Kan sige. Er det ikke det, han har? Kan sige. Der, jeg er tabt. Jeg er gået tabt. Jeg aner ikke, hvem det er. Jeg ved det ikke, Torne. Jeg er gået... Det er Dennis. Det. Okay, der er en, der ved, hvem det er. Der, okay. Be om, du ved det. Okay, kom så. Get for os. Kom så. Du kan godt. Min hopaik. Dennis Daly. Okay, Dennis nice. Daly, sådan. Det her. Dan TDM. Dan til dem. Ja. Kan jeg nå at skrive det før ham? Nej, det kan du ikke. Det kunne jeg ikke. Ej, tæt på. Smosh! Smosh? Jeg nåede at skrive det først. Sådan. Vicky. Kan du. Nej, det var ikke rigtigt. Nej, jeg ved ikke. Kan du hjælpe os? Jamen, kom så. Nej, det kan jeg altså ikke. ja. Du skriver det ikke med stort. Det er det, der mangler. Ned på. Det er sgu da ham der. Det er da ham der. Vanos Gaming. Vanos Gaming? Yeah. What? Så valgte han bare at gå selv. What? Vi skulle bruge ham. Hvem er de der? Det er Jenna Marble. Er det det? Ja. Nå, der er en, der kender. Nej, det er det ikke. Ikke på den det måde. Det er det. Nå, men så må du jo stave det rigtigt. Jamen altså. Det er Jenna Marbles, hedder hun åbenbart. Nå, ja, okay. Ja, der. Sådan der. Jenna Marbles, så sådan er nice. Jack Spadicey! Jeg kom til... Jack Septic-Eye. Sådan der. Ja, tak. Da. Og det der, det er... Booga Booga. Hedder han Booga Booga? Booga Booga. Booga Booga. Gider du lade være med? Han er Nika Hika. Men jeg kan ikke blot skrive. Du kan ikke skrive det. Jeg må ikke engang skrive. Så kan vi ikke komme videre, jo. Kom. Nå, jamen, okay. Et år, så må jeg godt skrive det. CCTV. Hvad står det for? Hvem skriver det? Nej, det er det. Det er G, det der. Er det C? Det er et G, det der nummer 2 der. Hvad er det første så? Jeg tror, det er EGTV. EGTV. Hvad så, hvis du bare skriver EGTV? EGTV. Det ved jeg ikke. EGTV. Nu googler vi lige. Ethan Gamer TV. Han er Roblox-spiller. Ja, det virkede. Go. Sådan der. Hvem er det? Det her, hvem det er...
Jeg troede først, hun var gravid, men det har hun ikke, det har hun ikke været. Slap af, mand. Hallo, jeg kan ikke se det. Jeg kunne ikke se det. Du kan ikke engang se hendes mave derfra, mand. Og hvad er det, hun hedder? Jamen, jeg aner ikke, hvem det er. Hun er kærester med Jack Spadice, ikke? Er hun det? Nej, det er hun. Det er godt fast, du vil mig hvad som helst, den. Så, det er Marcia. Marcia? Ja, det var Marcia. Markiplier. Ej, det er en meget mandlig overskæg, mand. Sådan der. Og Rowan er... Rowan at... Der er en, der er god til sin YouTuber, der var. Rowan... Jeg ved det ikke, altså... jeg kan ikke huske, hvad han hedder ham her. Han hedder han Rowan Nillen. Han hedder ikke smil mere. Det gør han ikke i hvert fald. Det var ikke... hvad er det, han hedder? Atwood! Atwood! Det var ikke Atkinson, fordi det er Mr. Bean. Han hedder Atkinson. Hedder han Atwood ham der? Nej, han hedder Roman Atwood ham her. Sådan Roman. Der. Du kan ikke skrive det. Det må jeg ikke skrive. Nej. Hvis jeg nu skriver et ord. Nå, det. Sådan der. Man nice. Atwood og Roman er åbenbart forbudt. Så hende der... Jeg aner ikke, hvem det er. Hvor var jeg ham der? Jeg aner virkelig heller ikke, hvem det er. Kunne vi ikke lige få nogle kendte YouTubere i stedet for? Tihi. Ja, altså... okay, det lykkedes mig faktisk lige at google YouTuber with hand over mouth, og jeg fandt hende som den allerførste. Hun hedder Breezy, tror jeg. Breezy? Breezy? Nej. Nej. Brianna? Soella? Ja, yeah, det var rigtigt. Nice. Ja, yeah, der er så meget er nogen, der skriver i kommentarer. Jeg ved, er hvad? Det Sondi? Jeg er simpelthen så dårlig til det der. Er det her Sondi? Nej. Det er ingen helse. Ingen helse. Jeg er ikke så god til. Jeg tror, jeg er bedre til den, der er hard derovre. 100p. Ja. Jamen, det tror jeg. Jeg tror også, jeg ender med at være bedre til den med hard. Og nu tager vi et billede af det her, Torben. Ja. Og så prøver vi at søge på det på nettet, på selve billedet. Fordi det der, det kan jeg... det er jo fuldstændig. Der må komme en YouTube-kanal frem, tænker jeg. Ja, det tror jeg. Håber jeg da i hvert fald også. Det er Sky Does Minecraft, Torben. Nå, det vidste vi jo godt i forvejen, eller noget. Problemet er bare, at han er stoppet på Minecraft, jo. Ja, nej, det er godt pas. IGN. Det kan ikke være den, sådan. Ja. Equals 3. Den fik jeg så ikke. Nej. Åh, hvad den hedder? Hvad den hedder ham der fra Equals 3? Det er ingen idé. Jeg kan bare skrive... Du kan bare skrive lige med 3. What? Virker den? Nej, jeg troede, han havde den. Det var et andet navn, vi lige... Du var selv alt for skræd. Ej, det... Okay, hvem er det, Torben? Det er en med meget interessant hår, må jeg nok sige. Men jeg ved ikke, hvem det er. Jeg har ingen idé om, hvem det er, Torben. Men til gengæld så internettet fortæller mig, at det er Tyler Oakley. Tyler Oakley. Det går ikke... Jo, det kunne jeg få lov til at skrive lynhurtigt, og så kommer vi igennem. Og det her, det er... Det ved jeg ikke, hvem det her. En med... Ja, han har lavet lidt en bog, ikke også? Han og hvis det er ham, der har lavet bogen, ikke også? Ja. Så hedder han... Joey? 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 Joey Smoey? Nej. Joey Gra... Giv mig kys. Stefa. Det hedder han. Det hedder han. Mega nice. Og ved du, hvem det er? Jeg har set ham før. Det er Casey Neistat. Okay. Skriver du det lige... Det der, det er Toby. 100p. Jamen, er det Toby, eller det var Toby? Jeg ville have skrevet Tobosca, så sådan. Nej, jeg kom ikke hjem. Jeg kom ikke hjem. Lige meget. Nej, det er ikke... Det var det. Det var Sniper Wolf. Nice. Nej, det havde jeg ikke troet. Det er Jelly. Jelly. Det virkede bare at skrive Jelly. Der var en, jeg kendte. Hvad er det der, Torben? Det er et blad. Kan du ikke se det? Måske hedder den Leafy. Nej, jeg tror ikke, den hedder Leafy. Nu har jeg skrevet Leafy. Nu skriver jeg Leaf. Det virker ikke. Okay. Det er en YouTuber, Torben, der hedder Guava Juice. Guava Juice? Ja, jeg tror ikke, han er engelsktalende, hvis vi skal helt ærligt. Ah, den irriterende orange. Annoying. Hvad er den hedder? Annoying Orange. Virkede det? Ja, det virkede. Jeg kan bare huske det engang, ikke også? For mange, mange år siden. Ej, dengang jeg var barn, ikke også, og gik i skole, så var der bare nogle af mine klassekammerater, der bare kørte den der 24-7, mand. Ej, det var irriterende. Det... Okay, så Epic Rap Battle of History. Men hvem har lavet den? Det har den her klump et eller andet. Jamen, hvad kalder de så? Det er mere det, ikke? ERBH? Jeg tror faktisk, du har læst på ret med ERB. ERB? Åh, jeg var så tæt på. Dude Perfect, hedder det bare det? Ja, det var bare Dude Perfect. Wow. Rise Gun. Det står lige der, gør det ikke? What? Det er ikke Metallica, Torben.
Det er sgu da ikke Metallica. Nej, slap nu af, men jeg så ikke det der M der. Jeg troede, der stod Italic eller et eller andet, men slap nu af. Du prøver at skrive Rise Come i et ord. Okay. Det er det. Nå, gør den forholdet, ikke? Jo, jeg blev bare lidt syg der, da jeg du så. Du blev lidt tødsyg der, ja, det... Jeg tror, jeg kigger den anden vej. Sådan der, yes. Ja tak. Vi klarer den. Ja tak. Øj, hvor er vi gode, Torten. Så var det nok bare den harde. Første forsøg. Vi klarer den i første forsøg. Nu skal vi op igen helt med sportsgren, Torten. Okay. Kan du, hvor mange sportsgren kan du nævne? Men er det altså fodbold, eller er det soccer? Jamen, det kan du prøve at skrive. Okay. Så hvis vi skal soccer først. Nu håber jeg, den har begge rigtige vilde. Så det er okay. Det. Så prøv at skrive det fodbold nu. Så prøv at skrive fodbold nu. Oh my god, man. Football, yes. Yay. Og det her, det er... Human tennis. Tennis? Hey, hvor er vi gode. Og det her, det er... Hvad er det nu? Basketball. Basketball. Hey. Og det her, det er... Hockey? Hockey. Oh my, nej. Golf. Nej. Sådan der. No. Okay, jeg er med. Det her, det er boxing. Og det her, det er... Cricket. Cricket, seriøst? Baseball. Hey, volleyball! Volleyball! Jeg kommer ikke til at skrive det. Du må hellere. Og det her, det er... ski? Hvad? Nej! Torten, jeg kom til at gå igennem! Jeg skal skrive volleyball igen. Hvor lær det, mand? Er det skiing? Ja, enten det eller park. Jeg ved ikke helt... Ja, så har man stået til skiing. Det var det. Det var skipark. Nå, skiing? Nej, jeg tror, det var ski. Nå, jeg skal bare ski. Okay. Swimming? Okay, så er det swimming. Okay. Og det her, det er bowling. Bowling. Surfing. Og han er nået til alle de der inge. Ja. Den er vi så god til. Hvorfor den climbing. Det er det. Wow. Det skating. Nej, det er... Det var wow, skating. Virkelig. Hvad er det her så? Table tennis. Ja. Bord tennis. Og jeg skrev table. Table tennis. Table tennis. Nå, okay. De vil nok have, skal kalde det pingpong. Nej. Nej. What? Måske to år. Men nej. Det ligner altså heller ikke. Gør det ikke? Table tennis. I to år. Table tennis. Running? Og det her, det er running. Tager du den? Ja. Yeah. Okay. Og det her, det er dart. 100p. What? Nej, what? Hvad hedder det så? Darting. Jamen, kan mange gange bare putte et ink på. Hvad hedder... Hvad? Hvad hedder dart som sportsgren? Det ved jeg det ikke. Darts. Ja, darts. Nå, darts. Nå, der kan man bare se. Ja, det er... Cykling. Det er cykling. Cycling. Pool? Hey, det var pool. Ja. What? Okay, jeg skulle lige til at sige, hvad? Jamen. Det er det, man. Yoga. Gymnastics. Sådan. Horse det, racing. Jamen, vi er så perfekt. Okay. Horsing. Horsing. Racetrack? Er det måske bare riding? Nej, det er det ikke. Horse hvad riding? Kan det være? Horse race? Har du skrevet det i to år? Nej, hvad så med horse racing? Nej, heller ikke. Jeg aner virkelig ikke, hvad det er så. Pony et eller andet? Pony racing? Ja, det var horse racing i to år. Ah, okay. Okay. Så det er det, man med bueskyder? Ja, men hvad kalder man det? Archery? Ja, archery. Åh, det var da rigtig nok. Og det er det fægtning. Fencing. Det må være, yes. Og det er racing. Go, go, go. Er det bare go. Racing? Ja, det var bare okay. Racing. Det er sgu da ikke en sport. Det er OL, jo. Det er... Olympics. Ja. Yeah. Så det... What? Hvad? Hvad sker der for et billede til sumobrydning, mand? det er en lille smule lol, det der. Det var sådan to kejler, der står op mod en anden, mand. Wrestling. Det var ikke... Er det wrestling? Prøv lige at... Det var wrestling, ja, simpelthen. Ja, det kan man bare sige. Er det okay, diving? Det her, det må være diving. Det var yes, det. Og det her, det må være parachuting. Parachuting. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de kalder den her hard. Det var sådan, nemmere end de andre, mand. Torten, wow. Vi havde ikke brug for at google en eneste gang den her gang. Nej, vi er faktisk ekstremt gode. Mm. Det er faktisk hard. Vi havde faktisk gemt vores evner til den sidste, hvor det var hard. Mm. Ja, det er fordi, vi har fokuseret så meget på, at det var mega svært til sidst, at vi bare, så glemte vi alt lige præcis. Yep. Men altså, tusind tak, fordi I så med alle sammen. Det var en kæmpe fornøjelse. Husk at tjekke Tordens kanal ud. Der er en link ned i beskrivelsen. Yep. Og så ses vi ellers bare i næste video, som I kan se lige deroppe, hvor I kan trykke lige der på mere.
Mm. Så kommer der en ny video, for jeg får mærsinger af. Yes. Og så ses vi ellers bare. På gensyn. Okay. Hej hej. Hej hej.